Fikseret frem. Altid en stikker. Du må gerne slippe nu. Nu holder vi sig selv. Dem her pakker vi væk, for at de ikke står og slår jer med de der 200 km i timen. Og så en helt solid lige også, ikke? Det er godt, det er godt. Nå, vi er altså nede i Brianna-quizzen, som volder os nogle problemer. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Så er du klar på at skåre og springe? Fuldstændig. Hvordan har maven det? Den er rimelig rolig. Den er rimelig rolig. Hvad er forventningerne til springen? Den fedeste oplevelse nogensinde, tror jeg. Den fedeste? Ja, det tror jeg. Du har ikke prøvet det før? Godt så. Det bliver ren adrenalinsus. Ja. Lige undervise. Hvad så med de pussies, der står derovre? Dem kommer jeg nødt til igen. Skal de aldrig op og prøve? Det skal de sikkert nok en gang, hvis de vil. Jamen det er godt. Vi ses i flyveren.
Tillykke med springen. Tak. Og tak Var det fedt? Det var mega fedt. Det var godt. Så har du prøvet det? Det var mega fedt at se dig, lillebror. It's a long one. Ja. Jamen, det var jeg med for. Hvad skete der med... Var det din padding, der gik løs? Nej.